jo så tage som givet, og så ønsker man ikke, at vi er med. Og det er jo et valg, de har taget. Det er et flertal, de har mønstret. Og ja, når de har gjort det, så må vi jo tage som givet, at de også har bare regnet med, at vi sætter i en opposition. Men har vælgerne ikke vildt det anderledes, når du har gået fra 320 personlige stemmer sidste gang til 7.024 personlige stemmer den her gang? Er der så ikke noget galt? Jo, jeg synes jo nok, at det er lidt pudsigt, når man ser tilbage. 320 stemmer, de kan give en borgmesterpost. Over 7.000, de kan ikke. Så var jeg ikke rigtig lige, hvor demokrati det er henne, men borgerne, de har talt. Og jeg synes virkelig, med det gode valg, vi har fået, der skylder vi også borgerne, at vi skal sætte maksimalt aftryk af vores aftryk på det, der skal foregå. Og der er det som et minimum, at man får at se, hvad det er, man skal være med i. Men gør I det i opposition? Får I noget medindflydelse derovre? Sætter I ikke udenfor så i virkeligheden? Jamen, vi er jo ikke rigtig sat os udenfor, for det er så lang tid, at vi ikke har haft mulighed til en forhandling. At vi har kun fået at vide, der ligger en politisk aftale. Der kan altså ikke se, at vi har sat os i noget som helst. Men hvis det er modellen, der skal arbejdes på i Viborg Kommune, så vil jeg sige, så er det anderledes, end det har været de sidste 8 år. Vil du helt udelukke, at I vil overveje at kigge på den konstitueringsaftale? Nej, vi vil da selvfølgelig gerne se på, hvad det er, at der helt klart står skrevet i. Men vi er nødt til at have et eller andet, vi kan se på, inden vi kan begynde at udtale os. Hvad er det for nogle ting, du tænker på der? Jamen det er jo blandt andet, hvad ligger der til grund? Hvad er for en politik? Hvad ligger der i den politik, at man har tiltænkt sig, der skal føres for Viborg Kommune? Der er noget nyt, vi sådan lige fik ridset op inden for den ledelsesmæssige del. Der er nogle færre medlemmer af de forskellige udvalg. Der bliver nogle flere udvalg. Jeg har det rigtig fint, når jeg lige kan sætte mig i ro og mig lige sætte og kigge på, hvordan tingene de ser ud. Handler det her om, at du også mener, at du kan tillade dig med det valg, du har haft, og tage dig godt betalt for at stille dig ind i køen bag Ulrik Wildbæk som borgmester? Det havde jo klædt enhver, som har været ude og sige, at man vil have en bred konstituering. Altså det er vi nødt til at sige, det er tom snak. Det ønsker man jo ikke, når det skal foregå. Det skal være huhej vilddyr her hen over natten. Så det må vi bare sige, det er jo noget, man har sagt, det er jo ikke noget, man har ønsket. Og det er klart, når vi står med et rigtig godt valg, så skal vi selvfølgelig også have en betaling for det. Ellers er det da ikke rimelighed i noget som helst. Hvad havde du stillet som krav? Jamen, jeg har aldrig stillet nogen krav. Da der ingen forhandling er, så kan man jo ikke stille krav om noget som helst. Man kan bare få at vide, hvordan tingene de er. Det er ikke min stil. Blev du stillet noget i udsigt? Der blev der lidt krummer efter det rige spor, ja. Men da vi kun lige fik at vide, der kunne være et par poster, Og så en politik, at de regner med, at vi synes, det er ok. Det er altså ikke en måde, vi forhandler på. Cirka kvarters tid før, at de kommer frem her og offentliggør konstitueringsaftalen, der siger Venstres gruppeformand, at de har ventet på jer i 20 minutter, uden I dukker op til forhandlinger. Er I gået lidt forbi hinanden i den her proces? Vi er overhovedet ikke gået forbi hinanden af nogen som helst start. Det blev aftalt, at vi gik til vores gruppe. Vi skulle selvfølgelig have det vendt i vores gruppe. Vi har 3 helt nye med. De skulle vide, hvad det er, der er op og ned. Vi har altid arbejdet tæt sammen i gruppen. Det bliver vi ved med. Vi skal ikke sætte arbejde hen overhovedet af nogen som helst. Vi har fået det ultimative krav, men altså så regnede vi der med, at vi gik ned og svarede, at en aftale den kunne holdes, og man havde sådan lige lidt tid til at se på tingene. Det viser, det var så ikke tilfældet, men så må vi tage tingene, som de kommer. Men skylder du ikke de mange mennesker, der har stemt på de konservative? Det er jo unægteligt en pæn stor chat, at de mandater også kommer ud og arbejde for indflydelse og bliver brugt i 4 år. Så absolut. Men som jeg sagde før, altså når ikke man kan komme til bord, og der kan foregå en reel forhandling, så tolker vi som om, at der må være den aftale, den må jo være lavet på forhånd. Og nu får vi den til gennemlæsning, så har vi en holdning derfra. Men du føler helt klart ikke, at der har været interesse i at få jer med fra start? Det har det jo ikke, fordi havde der været det, så har det også været en forhandling. Det er der jo så ikke. Det er ikke tilfældet.